Hvorfor vil Deres Annemette med ord. igen? Og på den måde kunne de så få Og oplyst Isabella med igen? Der var nogle af de her kvinder, som arbejdede meget, meget centralt. Må I endelig huske at like alle mine film ud på YouTube? Er der sket noget? De mennesker har på en eller anden måde altid op på 11.000 like, og jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Grundlæggende er det jo nok det samme. Altså, efterretning er jo information, og vi ønsker at indhente de typer informationer, stort set hvad vi kan, fordi vi synes, at det kunne være spændende. Ellers er den store forskel selvfølgelig, at der er kommet så meget elektronisk indhentning. I gamle dage var det jo mennesker, man brugte dem. I dag er der rigtig meget elektronisk, og så er den en af de helt store forskelle også simpelthen mængden af information, der så får vi lige eksploderet. Og det har vi blandt andet kunnet se fra NSA-skandalen fra USA, hvor de amerikanske tjenester har overgået. Og den mængde af information, det er helt fantastisk. Ja, men vi kender jo alle sammen netop historien om NSA og WikiLeaks og også sådan de der historier om russiske spioner og så videre. Men her i Danmark helt konkret, hvad er det for nogle efterretningsredskaber eller indhenterredskaber, som vi benytter os af? Jamen vi har jo altså PET som politiets efterretningstjeneste, som er vores sikkerhedstjeneste. Jamen de har jo folk, som kan infiltrere med dem. Og så har forsvarets efterretningstjeneste, altså nogen, som rejser ud, de har såkaldt indhenter. Og det er ligesom deres grundstat, men så kan man jo også samarbejde med folk, og der kan også være nogen i radikaliserede miljøer i Danmark, måske som frivilligt videregiver oplysninger. Så får vi lige Annemette med. Og der foregår altså også indhentning via mennesker, som har vores elektroniske ressourcer, hvor vi kan aflytte, og hvor vi kan og vi kan se med på chats og e-mails og den slags. Og det kender vi også fra filmens verden.